Hi YouTube, det er... Ja, sig dit navn. Emil Galactus! Og jeg er... Thunderbox! Ja. Okay. Det Ja. er en parkourbane, som hedder T3C. Let's do this. Vent lidt, det er lidt til der. Welcome to T3C. Og vi har den rigtige version, har jeg lige fået bevist. Og jeg har lige fået bevist, at han er opdateret det. Og jeg har lige fået bevist, at de er opdateret af det 1.2.3. Der kan man også stå på laddersne igen. Yep. Det var da godt. I kan se der, hvis vi trykker F3, kan vi se, at der står Minecraft. Oh no, I couldn't jump that! Oh god. Walk, eller... Nå, det kan man også i 1.2.3. Fuck it. Kom du til spawn? Oh crap! Au. I'm in the water! Plads. Okay, Emil, vi ved det her ikke er spawn, fordi der er glitch med mappen. Så når jeg slår back, Emil, så kommer jeg til spawn, så... Det er mig, Emil. Vi er lige spawn. Det er nemlig her. Er det her? Bare så /spawn. Ja, jeg er lige her. Hej. Nå, okay. Skal jeg ikke bare skrive z-spawn? Jo. Ja, okay. Så for satan da. Og ja, tapper det hele. Nej. Vi skal have halvdelen hver. Sådan, mand! Du skal have det, siger resten af de arme. Jeg vil have en map. Nej, nu dækker det jo for mit headset. Nej, man kan stadig se mit headset. Ja. Okay. Jeg har bare en app. Det er sejt. Hvad er der her i? Giv mig noget selv. Hallelujah, it's a rainy day. Okay, hvor skal vi hen? Det skal vi til... Der er et gult for der, mand. Hvad sker? Det er lige meget, hvilken bane vi tager. Hey, hvor går du hen? Skal vi den her vej? Jeg skal vi starte med... Hvad med... Der står her Challenge 1. Beginners Playground. Okay, lad os finde den. Den gule farve, tror jeg. Nej, den er rød. Se, det er den øverste, der er den første. Ja, jeg kan se det. Ja, den røde. Men der står, der er et sign her, og jeg tror, de viser, hvor det er henne. Der står E2, der står 3 der står A. Der står 1, Emil. Kom. Der er challenge 1 her, det er den her vej. Nej, Emil, tilbage til mig. Ja, jeg er her. Det er den her vej herinde. Nej, det er herinde. Jamen, det er det, jeg mener. Der står challenge. Ja, begynder. Fakultet. Checkpoint. Der kan vi desværre ikke komme ind. Hvad skal vi? Det er svært, mand! Fuck, det kan jeg ikke finde ud af her. Emil, ligesom der er nogle rules. Det var der så ikke. Hey, du kan bare, jeg har lige lavet et checkpoint. Vi kan bare gå her. Okay, men man kan godt sprinte, Emil. Put musik på. Like a cheese egg, like a cheese egg. I'm across 4 blocks. Okay, by street. Hvad hedder det? Det er god musik, man. Fuck, det er god musik! Hvorfor er det ikke dubstep? Dubstep, I can't stop them. Man! Ah, crap! Hvor er det roligt? Hey! You piece of shit! Nej! Take that, bitch! Tak! Det var så lidt boost. Ja! Allihop! Fuck! Det der, jeg får stress af det der musik! Ikke jeg kan ikke vide af det her! Nu er der tv! Gå væk! Checkpoint! Se jer! Allihop! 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 Allihop!
Yeah, gay Tony. Åh, min hånd klør. Åh, det der musik, der får stress af det, mand. Det lyder godt. Ej, det lyder af lort til. Gay Tony. Vent på mig. Fuck, jeg hader ladders. Og hvor er du henne? Jeg gik tilbage og så på dig. Fuck dig. Hvad laver du? Hvad laver du? Du slår mig ned, mand! What the hell? Det var faktisk mig! Jeg vil have et æble. Cheap, when you jumping from ladder to ladder, press. Det er sådan noget noob noget. Ja, vi ved jo allerede det her. Checkpoint. Her wrong way. Oh no! What the fuck? Det er sgu da ikke den wrong way der, mand. Du skal over på den anden side, Emil. Se, du skal herover. Crap. Det regner! Stop regn. Kan man ikke også skrive stop musik? Sådan der, Emil, jeg har stoppet regn, håber jeg. Det har jeg. Det lige også godt. Der er jeg. Nej, det gør jeg. Været til Soul World 1. Det var jeg. Nej, crap! Hvorfor stinker du det her? Det er dårligt! Ja? Ja, lige om lidt. Hvor er jeg god, mand. Checkpoint! Jeg har brækket mig. Du ved jo, at man kan jo komme højere nu i Minecraft, ikke? Så det er mega sjovt at lave... Ja, det er mega sjovt at lave gay Tony deroppe fra, så ned til bedrock. Yes! Det er mega sjovt. Ja, så gør det lige om lidt. Hvad nu? Aner det ikke. Jeg ramte. Jeg ramte ikke vandet. Ikke mere ladder shit. Nej, jeg troede lige, man bare kunne gå derhen, og så fik de os bare til at lave alt det her shit. Allihop! Jeg er dårlig! Emil, jeg nåede lige til en sidste, så fuck mig. Allihop! Nej! Allihop! Det er også godt, at han har opdateret, at Redstone kan være på glowstone. Fuck mig! Allihop! Nej! Hvorfor smører du glas nu? Jeg kan høre dig. Kim, du klarede det jo ikke engang, din cheater, mand. Jo, jeg gjorde. Prøv at se, hvor god jeg er, men jeg klarede det faktisk. Au! Nope. Du kan ikke komme over på den første. Nej, kunne du ikke engang gøre det, mand? Kunne du ikke engang det? Jeg er MLG lige nu, jeg er, mand. Fuck, jeg er MLG. Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Til Neffer. Hvor skal jeg hen? Nej, hvor skal jeg hen? Til Neffer. Hvor skal jeg hen? Hallo, hvor skal jeg hen? Neffer. Ja. Kan vi? Hvor skal man hen? Bag dig. Det så jeg ikke. Congratulations! You have completed challenge 1. Du var så lidt. Min diamond. Du fik diamond. Hvad? Du fik diamond. Ja. Snyd. Congratulations, you're the only one left. Okay, Emil, jeg tror det er fra første episode til. Var det det?
sker, for jeg skal nemlig noget, så... Okay, giv mig til spawn, Emil, hen. Okay, farvel YouTube. It is diamond, woke up and eat. It's raining golden apple. Har du stoppet din... hold kæft musik, man. Sig farvel til YouTube. Farvel YouTube. Okay, YouTube stoppet. Okay, Emil, jeg skal lige noget. Hvad skal du? Bare vent her 5 minutter. Vi laver næste episode. Hvad vil det?